Velkommen til CNews. Vi har haft nogle problemer, fordi vi har ikke været på ret lang tid af AIDS. Men vi har nu fået besøg af en Yakuza-kriger fra Japan, og han er meget voldelig, har jeg fået at vide af instruktøren. Hej. Konnichiwa. Hvorhenne i Japan er du fra? Konnichiwa. Nej, jeg vil gerne vide, hvor du er fra. Konnichiwa. Jeg har sagt hej til dig. Konnichiwa. Ja. Hvad laver man som en Yakuza-kriger? Konnichiwa. Hvad laver du som en... Konnichiwa. Vil du ikke gerne lade mig tale ud? Konnichiwa. Hvad laver du som en Yakuza-kriger i Japan? Konnichiwa. Jeg tror ikke, vi kommer nogen steder med det her. Bare cut. Konnichiwa. Cut. Konnichiwa. Cut. Konnichiwa. Konnichiwa. Kender du godt det, at galgen bare er alt for lille til de store fede hoved? Så har vi nu løsningen. Blomster og grøntsagsskydning til Uta og Ene. Du tager bare væsken, skruer låget af, uden børnesikring, og hælder det ned i et fint glas. Du drikker så derefter glasset, stille og roligt, så du ikke får noget på tøjet. Og efter 3 sekunder er der resultat. Vi virker altid. Velkommen tilbage. Vi har nu Tinkemann på besøg. Tinkemann, de der mennesker ser meget bekendt ud. Hvor har du fundet den? Jeg tænker, at jeg lavede en tænketank ude på en vej. Der fandt jeg en meget utænkende mand, som at der lå og var meget død. Jeg tænker, at han havde de her handsker på. Jeg tænker også, at han havde en pose over hovedet. Jeg tænker, at det var med i en af de tidligere afsnit. Du tænker meget. Tænker du meget i dit liv, her Tinkemann? Jeg tænker, hvorfor jeg tænker over, at jeg tænker her. Men jeg ved ikke, hvorfor du kommer, hvad du for egentlig er her. Du sad bare over i hjørnet, og du kunne ikke lade være med at blive til dig. Men vi havde aftalt, at du skulle tænke til en ting, til når vi kommer og interviewet dig her. Nå, der er ikke noget. Jeg tror, at det er. Vi er nu uden for Emil Rynkebergs hus, som vil vise os hans meget smarte kælder, sagde han i hvert fald. Og nu går vi sådan ned ad trapperne her til Emil Rynkebergs kælder. Der er lidt snavset, men så er det, når man bor alene. Og var han på, han skulle gerne hjemme. Jeg tror, det er Emil Rynkeberg. Det er også, som du har sagt, at vi godt må komme og filme dine seje kælder. Goddag. Goddag. Det er mere Rynkeberg. Ja, det er også fra CNews. Ja, kom. Det er en... Jeg skal lige lukke døren. Jeg skal lige lukke. Der er låst noget i hvert Ja. Ja, hvor er din elegante kælder? Jamen, min elegante kælder, det. Kom, det her. Vi skal lige gå derind i. Ja, det er den der vej. Du skal ikke tage min røv. Nej, det gør jeg godt heller ikke nu. I skal lige slå det af. Nej! Nej, giv slip på mig! Giv slip på mig! Giv slip på mig! Løb for satan! Løb for helvede! Skift fandme ud nu! Nu skift fandme ud! For helvede! Ja! Fandme af! Kom så for satan! Lige vej! Okay, vi skal aldrig tage. Kom, vi skal fandme ud nu! Kom efter os nu! Løb for! Velkommen tilbage til studiet. Vi skal nu over tilbage til Tinkemann. Følg med her. Tinkemann, er du færdig med at tænke? Jeg tænker, at jeg måske har tænkt færdig. Okay, hvad har du tænkt færdig? Jeg tænker. Jeg er kommet til den konklusion, at jeg har tænkt færdig. Hvad er det, har du tænkt færdig til? Jeg tænker
Soft Ice. Ja! Soft Ice! Ja! Vi skal have det med. Afsted. Efter ham. Hvor gør det? Hæng op. Soft Ice er bare godt. Når jeg siger mu, så siger du mu. Mu, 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 mu. Når jeg siger mu, så siger du mu. Mu, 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 mu. Woo!